er 52 megawatt elektrolyse installeret her. På verdensplan i dag er der cirka 1 gigawatt installeret, så 5% af verdens kapacitet står sådan set i Aabenraa Kommune. Power-to-X-produktion kommer virkelig til at spille en stor rolle i fremtidens energilandskab. Vi kommer til at producere meget mere grøn strøm, og den grønne strøm skal vi jo bruge til noget. Og der er det jo helt genialt, at vi kan forædle den og lave nye brændstoffer af det. Det handler om, at vi skal have prisen på det grønne produkt så langt ned, at forskellen mellem det grønne og den fossile. Nu ser vi nogle af de første anlæg sådan set komme op i skala, have aftaler med nogle af dem, som har brug for de grønne brændstoffer i fremtiden. Og der skal vi jo politisk være med til at bakke op om det og sørge for, at det giver rigtig god mening, både for kommuner, men jo sådan set også for dem, der skal investere i det.